Hej, jeg hedder Louise, og velkommen til Pro Treatment i Svinninge. Ned med numsen en gang. Hos os der får vi alle former for patienter. Det er både ultraløberne, der løber op i alt det natur og bakker, vi har heroppe bagved. Det er kontorpersonalet, der sidder foran en skærm hele dagen, falder sammen og får skulder- og nakkeproblemer. Det er de ældre, der stadigvæk skal kunne klare sig selv derhjemme, selv komme ud og handle. Så vi rummer alle former for patienter her. Jeg synes, vi har det fedeste personale her i Pro Treatment Svinninge. De er simpelthen så dejlige, og alle vil bare det allerbedste, når de er her. Det skal være som at komme hjem hos en familie, når man kommer her. Det skal være rart at komme her. Det skal ikke være noget fint eller noget. Det skal bare være behageligt at være her. Og så møder vi bare folk, hvor de er. Og det er personalet her så dygtige til. Her i Svinninge der tilbyder vi mange forskellige behandlinger til vores patienter. Der er både de individuelle behandlinger, hvor vi behandler manuelt. Der er individuel træning. Der er holdtræninger til stort set alle former for patienter. Der er både knæ, ryg, skulder, nakke. Der er til Parkinson-patienter. Der er almindelig balancetræning og børnetræning. Derudover så har vi et fitnesscenter tilknyttet, hvor folk kan komme og træne fra gaden af, have et medlemskab, men også et fitnesscenter, vi bruger i fysioterapien. Vi oplever jo, at mange venter med at få kigget på deres problem. Så gør endelig noget ved det og få ringet til os eller kig forbi, og så kigger vi på det, inden det bliver værre end det er nu.